Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er vinterferie, og vi skal snart på kroen og finde ud af den plan, vi skal lægge for det mad, vi skal have til Maltes konfirmation på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Sofia, må jeg se dit hår? Det er så flot. Har du venner der til at blive klippet så kort hår? Ja. Hvad? Er det nemt at være? Det må det være. Ja. Jeg synes, det klæder dig rigtig godt, og du har lidt fald i håret. Du har en lille smule krøl i dit hår. Ej, der er noget dumt sol i det. Det synes jeg virkelig er pænt. Endelig er solen fremme. Hvad så? Så kommer din veninde i dag, Sofia. Ja. Det er spændende, hva'? Skal vi hente den kl. 14? Ja. Op på Roskilde Station? Ja. Det bliver spændende. Så skal hun sove her? Ja. Yeah. Hvad er du ved at lave, Sofia? Toast. Til dig og Malle? Nej, fordi vi havde kun rugbrød. Fordi jeg havde helt glemt, at du havde det der. Toastbrød har vi faktisk, ja. Jeg tror, det er lige før, den har fået for meget. Men hvordan vil du lave? Laver du rugbrød? Rugbrødstoast? Jeg ved ikke. Jeg var bare hovedet smager. Ej, det er jeg da lidt spændt på at se. Den er ny. Jeg glæder mig til at se det. Skal jeg have noget morgenkaffe? Ej, Sofia, den ser da lækker ud. Det gør det ikke. Jo, det synes jeg da. Ristet rugbrød med smeltet ost og skinke. Den ser da lækker ud. Det bliver da helt lækkert, sådan. Okay, sådan her. Nej. Jeg skal have kaffe. Nej, tak skal jeg. Spis kaffe, bare. Det bliver du ikke med i dag. Nej, men jeg skal også have en anden, men ikke den der rugbrødstoast, men den ser lækkert ud. Det, jeg mener det. Jeg tør da godt. Det ser så lækkert. Nå, men Thomas er ude for at prøve at få synet vores bil. Så nu håber jeg simpelthen, at vores bil går igennem et syn. Også efter der skete det der, hvor vi fik smadret den under motoren hos mine forældre, det var ikke så godt. Så jeg håber, den kommer igennem syn. Han har lige skiftet nogle pærer og sådan noget, så det skulle være i orden. Så nu krydser jeg bare fingre, så vi også kan hente Sofias veninde op på stationen senere. Og vi skal ud på kroen, ikke også, Malle? Og finde ud af maden til din konfirmation og sådan nogle ting. Men jeg har været så heldig, eller jeg er så heldig en mor, at jeg må stille mit børn nogle spørgsmål. Som I må høre med derude, hvad, så det er jo bare med at stille nogle rigtig gode spørgsmål. Og jeg tror, pigerne er klar. Det er også klar. Ej, jeg vil da stille nogle ordentlige spørgsmål. Hvad er det, din kæreste? Ej, jeg stiller nogle ordentlige spørgsmål, det lover jeg. Nå. Har du lavet ikke noget i graven? Ej, Sofia, ordentlig humor, ikke? Nå, nu ser vi lige her. Første spørgsmål er til Sofia. Ja, jeg har skrevet til. Har du ikke bare spørgsmål til Sofia? Nej, jeg starter med Sofia. Hvordan er det at være 11, snart 12 år? Normalt. Hvordan er det at være snart 12 år? Altså, hvordan føles det? Så er jeg ikke en lille pige mere. Kedelig. Røgsyg, nej. Jeg ved det ikke, mand. Jeg har ikke været. Jeg er ikke 12 år endnu. Nej, hvordan er det så at være 11 år? Vi skal være helt ærlige. Jeg er også 11, jeg tror, hun bliver 12. Jamen, inden kommer så op til 4. Okay, så kan vi over til Amalie. Hvordan er det at være snart 14 år? Du er 13. Hvordan er det at være snart 50? Ej, må I lige tage med spørgsmål seriøst. Hvordan er det at være 13? Det er mange, der gerne vil vide, hvordan det er at være 13. Jeg tror også, der er mange, der gerne vil vide, hvordan det er at være 53. Det er jeg så ikke, så det kan jeg altså ikke snakke mere om. Tak, jeg er 51. Det er ikke kun lige, for jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge mit liv på. Ej, hvad mener du, Malle? Hvor skulle der give gaver til mig? Ej, er du ensom? Jeg har ikke nogen mig. Ej, har du ikke nogen venner, Malle? Du har mig, og det er vigtigst. Ej, mener du det helt seriøst? Ej, Malle, det mener du ikke. Hvor har man gerne flyttet skole? Hvis du gerne vil det, så må du har lige skiftet skole, Malle. Er du ikke glad? No. Hvorfor? Er det, er det fordi, der ikke går så mange piger i din klasse? Ja.
Ja, altså, da vi normalt skiftede skole, så var der en klasse, hvor der kun var... Er der fem piger i din klasse? Nej, der er seks. Ja. Fordi hun er lige kommet ind. Okay, så der er meget lidt piger i klassen, og hvis man så lige måske passer ind... Excuse me. Eller kemien er der, hvad? Jamen, du passer dig ind, men hvis ikke du føler, at kemien er der, mener jeg. Med de få piger, der er. Hvis nu har der været 12 piger, der chancen jo været større. Jeg må have sagt det faktisk, at jeg siger, tror, du var sådan, ja, ja, ja. Nej, men det er bare, du lige skiftet skole. Jeg er sådan meget mere... 7 måneder siden. Man skal jo lige give tingene en chance. Jeg har givet det 7 måneder. Nå, så må vi tage det op igen, Amalie. Men Amalie, du har jo en veninde i parallelklassen. Ja, en. Det er da også en veninde. Det er da bedre at have få veninder, ja, end ikke... Ja, de har jo aldrig sammen med skolen. Nej, men du har jo haft den her hjemme 2 gange, ja, inden for meget kort tid. Nej, det er godt. Ja. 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 Og det skal du også prissætte, skat. Yes, I do. Kan så godt have klasse? Men jeg kan godt høre, at det fylder lidt, og jeg er ked af, at du siger, at du er ensom, Malle. Det vil jeg gerne. Nej, skat, mit hjerte græder. Ved du, det må vi gøre noget ved. Jeg er glad for, at du er ærlig. Også så andre børn ved, at man godt kan føle sig ensom, når man er 13 år. Også selvom man har sådan en stor familie og så mange søstre, så kan man godt føle sig ensom. Så Malle, jeg er glad for, at du er så ærlig. Nej, det er ikke en del på video. Vi taler om det med skolen bagefter, for jeg skal nok tage det alvorligt, Amalie. Mange tak, Grete. Du skal ikke have Margrethe søg, ligesom. Nu går vi videre. Åh, nej, nu kan jeg ikke sige det næste spørgsmål. Og der var det, gik. Så bliver Malle depri igen. Hvad er det bedst? Nå, jeg beklager lige, at min video løb tør for lærerplads. Nu fik jeg lige ryddet lidt op i den. Men ja, næste spørgsmål er måske sådan lidt, nu vil jeg lige snakke med veninder. Men hvad er det bedste ved at være veninder? Og nu starter jeg med Amalie. Så må du gå ud til udgangspunkt i den ene veninde, du har. Okay. Hun er sjov. Og ja. Hun er god at være sammen med. Selvom vi ikke er så meget sammen over i skolen, fordi vi går i 2 forskellige klasser. Men ellers er det meget fint. Kunne det være en idé at flytte ind i parallelklassen på den skole? Nej, det er ikke. Hvorfor er det akavet? Fordi jeg ikke kender nogen andre end hende. Det kan du lære. Ja. Nå, vi snakker om det senere på den skole. Ja. Sofia, ja. Hvad er det bedste ved at være veninder? Det er nok... Okay, kom lidt tættere på bordet. Ja. Det var den der dumme ben. Nå, der er et sport ben. Det er nok... Men lige, jeg skal lige tænke, hvordan man forklarer det. Det er sådan... Hvordan forklarer man? Man er ikke alene, og man... Åh, det er lidt hårdt af en søster, der bare... Ja, nej, det er ikke noget med dig at gøre, Malle. Hun forklarer bare. Excuse me. Hun forklarer bare. Jeg ved ikke, hvordan man forklarer det. Altså, det er bare dejligt, at man har nogle venner, man ikke føler sig alene. Yeah. Det er da rigtigt. Nå, så jeg tror, vi går videre til næste spørgsmål ret hurtigt. Og jeg skrev de her spørgsmål. Jeg skrev op for mig, hvor ensom Malle er. Jeg vidste godt, du har sagt det, skal, men jeg troede faktisk ikke, du mente sådan, fordi... Du også har lige set hende fra parallelklassen, og du har din kusine Sofie, som du har været på kredt. Nej, det gør du ikke andet, når vi ses som familie, det er rigtigt. Vi finder ud af det. Tredje spørgsmål, og der starter vi med Sofia. Hvad er din største drøm? At blive skuespiller. Ja? Ja. Du kan godt se nogle skuespillerskab. Men så må du til noget audition. Audition. Ja. Så vi kan tage dig med til noget prøvefilmning måske. Jeg tror også, du vil egne dig så godt som skuespiller, Sofia. Er du prøvet, hvor mange gange vi har prøvet? 3 gange. Det var ikke så mange gange, men... Jamen, det var bare, fordi du var gammel nok. Ja. Nej, enten, da jeg var helt inde, så synes jeg, det var så god. Det var dengang, hvor du havde blot øje, åbenbart. Ja, blot øje, ej. Ja, det kunne sige, at øje, det vokser sådan næste... Det var mit. Ja, der var noget galt med dit øje. Hvad var det? Du var ude i Oster? Jamen, det var sådan helt hævet, og så var, kunne jeg ikke se ud af det. Du har en eller anden allergisk reaktion, du... Nej, det var ikke. Det var det, da jeg vågnede. Jamen, det var da mærkeligt, hvis du vågnede, og så kunne du gå op med øje. Det kan jeg godt huske. Jamen, det var bare helt her. Jeg ved ikke, hvad der var sket, men så var det så hovedpiller på. Ja, det var så billigt. Og samme dag skulle du til audition. Audition? Eller hvad det hedder? Audition. Ja. Ja, og hun synes, jeg var så god. Men så var det lige den ene ting. Jeg var sådan meget lille, ikke? 7, tror jeg. Nej, ikke 7. 9, måske. Jeg ved det ikke. Jeg kunne ikke svømme. Og det var sådan lidt, fordi vi skulle på vandet og lave et eller andet med skib, jeg ved ikke.
Så prøvede vi igen, hvor der var jeg bare for lille. Og så prøvede vi igen, hvor det så ikke blev mig. Ja. Det er rigtigt. Du skal nok få en rolle i en film. Det er helt eller andet. Jeg tror faktisk, Mal, du har blivet stukket af et dyr på dit øjenlåg eller et eller andet om natten. En myg. Jeg har aldrig blivet stukket af en vips. Nej, men det var da mærkeligt, at du vågnede op og øje var have, men jeg kan godt huske det. Jeg tror ikke, jeg kunne mærke, hvis han var blevet stukket. Jo, men jeg tror faktisk... Jeg vågnede op og hyldte op normalt, og så var det sådan her. Men det kan jeg godt huske. Måske kan det være en myg. Jamen, det var mange år siden. Ej, ikke en myg. Ej, ikke en myg. Jeg er jo ikke smart. Ej, jeg kan godt huske, at der var noget, fordi vi skulle til audition. Jo, ja, det er sket. Det er nok far og lægen, du skal spørge. Mor, det hedder audition. Ja. Malle, hvad er din største drøm? Jeg får en kat. Jeg får en kat? Ej, hvor er det så. Drøm allerede. Malle, du er noget af det cutest. Jeg ender med at blive sådan en kattedame, der har 10 katte og bor for sig selv. Okay, vil du gerne have en kæreste på et tidspunkt, når du bliver ældre? Ja, yeah, det skal du nok få. Jeg tror ikke, du gider være lonely resten af hendes liv. Nej. Jeg har bare ikke nogen børn. Nej, det ved jeg godt. Malle vil ikke have nogen børn. Og det har hun sådan set sagt de sidste, siden hun var 9 år. Hvis nogen har spurgt, ej, skal du ikke have børn, når du bliver stor mand? Nej. Det og det respekterer jeg fuldt ud. Det kan jo også, altså nogle gange forandre det sig jo. Men Malle har aldrig været den der dikke med små børn. Hun har altid syntes, små børn var lidt irriterende, tror jeg. Bare lidt sådan på min hoved. Ja, Malle er ikke lige til små børn. Hun er til dyr og katte og sådan noget. Og sådan er det så forskellige. Hvad er din største drøm? Malle ønsker sig en kat. Ja, hun har også. Nå, hvad var det, du svarer? Jeg sidder og skuespiller. Nå, skuespiller. Okay. Ej, nu går jeg videre. Amalie, hvad er det bedste ved at blive stor? Stor. Ej, Malle, du må ikke lave den her video så deprimerende. Hvorfor? Ja, det skal du også meget. Ej, jeg var ærlig. Hvorfor er der ikke noget godt i det? Jamen, fordi man vil godt være lille. Vil du gerne være lille, skat? Ja, jeg vil godt være sådan 5 år. Ej, Malle, hvor er du dejlig, skat. Ej, nej, er det fordi, det er svært at blive stor? Ej, så jeg kunne lige forestille mig dig som sådan, altså sådan 5, men du var 5 år, ikke også? Men du var bare totalt gammel. Hvordan kan man være 5 år gammel? Det var på grund af, du sagde, men Malle, er du klar over, hvor stolt jeg er af jer begge to, men også af dig, Malle, hvor meget selvtillid det kræver at sige, at jeg er faktisk ensom. Jeg vil faktisk hellere være lille igen. Jamen, det synes jeg, der er sej. At du er så ærlig omkring, hvordan du har det. Jeg er stolt, at Malle kan lukke sådan op for sine følelser, også til andre. Jeg tror, der også er andre 13-årige, der har brug for at høre en kendt YouTuber som dig, der siger, jeg er faktisk ensom. Selvom man er en kendt YouTuber, så... Jeg er sådan en semikendt YouTuber. Jamen, så er det ikke altid lige, at vennerne står i kø, og at livet er så nemt. No. Nå, vi går videre. Hvad fik jeg spurgt om? Du fik spurgt om... Så går vi over til Sofia. Du sagde, at der var ikke så meget sjovt ved at blive stor. Du vælger at være lille igen. Fordi du synes, det er svært, ikke? Sagde du det? Sagde du det? Ja, sagde jeg. Så spørger vi Sofia, hvad er det bedste ved at blive stor? Altså... Jeg ved det ikke. Der er ikke noget. Der er ikke noget. Ej, det er nok, man får lov til flere ting. Ja, lige nøjagtigt. Det havde jeg også tænkt på. Ikke slå i bordet, mand, skat, for man kan ikke. Det runger lidt på videoen. Det havde jeg ikke tænkt. Jeg synes, da jeg havde sluppet jer meget mere, end da I var små. Der var jeg bare pyllet med jer. Jeg synes, jeg glemmer, at jeg ikke engang cykler. Du, I får lov til alt i dag næsten. Ja, men til gengæld... Ej, ikke alt, men inden for rimelighedens grænser. Jeg synes, det er meget sådan, da man var mindre, ikke også? Så var alle sådan i de der klasser, så var alle sådan bare sådan, hvad hedder det, venner med alle, og sådan, ja. Når man kommer i de højere klasser, så begynder der at komme meget mere mobning. Ja, og det er sådan, rigtigt. Alle begynder at lukke folk udenfor, og så kommer nye ind, så er måske ikke altid, de får lov til, sådan, så er det ikke altid, de sådan... bliver behandlet ligesom andre, når nej, vil. Nej. Malle, hvad gør du? Hvad tænker du omkring mobning? Hvad gør du, hvis du oplever mobning i klassen? Du siger det til din lærer! Det gjorde jeg faktisk. En gang, da jeg på Bagnehøj. Ja. Bagnehøj. Der er ikke så meget nu. Nej, du bliver ikke selv mobbet, vel? Nej, ikke længere. Nej. Hvad med dig, Sofia? Du bliver da heller ikke... Bliver du mobbet? Nej. Nej. Hvad gør du, hvis du oplever, at nogle af dine veninder bliver mobbet?
Fordi ikke slå sådan i bordskabet, det rummer i kameraet. Jeg tænker mere, er det ikke svært? Du siger, det er svært, eller fordi der er mere med mobning, når man bliver ældre? Altså, og... jeg synes også, det er sådan, at hvis ens veninder bliver med sådan, man vil jo gerne prøve at hjælpe dem med, at de ikke skal være mobbet, men man kan heller ikke bare blande sig jo. Sådan, man vil jo rigtig gerne blande sig med, jeg ved ikke. Nej, det er svært. Ja, men altså vil jeg nok sige, hvad jeg skulle sige til en lærer. Det er mobbet. Ja, man kan altid sige til en lærer, ikke? Nå, vi går videre. Vi starter med Sofia. Er du glad for livet som YouTuber? Ja, altså sådan, nogle gange, så kan det godt være sådan lidt svært, sådan, man, sådan, det er ikke ondt med en, vel, men sådan, nogle gange, så man har brug for lidt sådan, ikke at komme hen til en, eller sådan, bare lige har en lidt dårlig dag, og man er for eksempel i storcenter, eller? Ja, eller et eller andet, jeg ved det ikke, offentligt sted i hvert fald, så kan det godt være sådan lidt, når der kommer rigtig mange år, så bare med billede, sådan, jeg ved godt, det er sødt, og sådan, men nogle gange, hvis jeg er ude med min klasse, så kan det godt være sådan lidt. Du bliver lidt generet over det måske, hvis du er ude med klassen? Nej. Det er med, det er med hvis du er træt. Der er rigtig mange, der kommer ja, over. Ja, men du synes stadig, det er sødt. Ja, men ja. Selvfølgelig, ja, altså, selvfølgelig men det er også mere, okay sådan. En gang med at sige nej, Sofia. Også hvis man lige ved at spise eller noget. Mm-hmm. Men vi giver jo som regel altid et billede, når vi er ude, for det ved vi jo i offentligheden. Ja. Og hvad med dig, Malle? Hvordan er livet som YouTuber? Ikke så godt. Kan du ikke så godt lide det? Nej, men du har lige sagt ja til at være med i en video. Jeg har sagt ja til at være med i en video, men der siger der ikke så meget, man kan gøre nu. Nej, for... Jeg var født, sådan det. Ja. Jeg havde ikke et valg, jeg var sådan 2. Det er rigtigt. Malle, det er jo noget, tankerne sidder med Malle, at Sofia har jo elsket, hun blev optaget, siden hun var lille. Hun vil jo gerne være skuespiller og sådan noget, men Malle er jo en lidt anderledes type. Vi er alle sammen forskellige, og rigtig nok, Malle fik jo aldrig et valg. Om hun ville blive berømt, når hun blev stor, eller ikke semi-kendt, som jeg også kalder det. I dag er Malle så stor, jeg spørger hende selvfølgelig, vil du være med i en video? Hvis hun siger, nej, er hun ikke med? Og nu vil hun gerne, hun kan godt lide spørgsmål og sådan noget, så vil hun gerne. Og hun elsker også at game med sin far på videoer. Og Malle ved godt, der følger noget berømmelse med. Men Malle mener, da hun var lille jo, der laver vi også mange videoer med dem. Og der havde hun jo ikke et valg. Og det er rigtigt, og det kan man jo overveje at have med sine tanker som forældre også. Nu kan vi ikke spole tiden tilbage, men det kan man jo overveje med sine tanker, inden man måske starter som YouTuber med helt små børn. Men ja, sådan er det. Vi går videre. Og næste spørgsmål. Hvor vil du bo, når du bliver voksen, Sofia? Roskilde. Eller København. Malle? Ja? Eller bare til Roskilde. Ja, der er I jo også født og vokset nærmest. Mm-hmm. Nummer 7, Malle, går du med makeup? Nej, men det eneste jeg gør, det er på grund af en vipper. Og det gør jeg også. Ja, det gør jeg i morgen, men I har jo ikke mascara på, så holder det vel ikke? Gør det? Jo. Nej, det har jeg sådan en halvdelen af dagen. Ja. Det kommer an på, hvor meget du bukker. Bukker du dem en gang, så holder jeg det kaldet. Okay. Det holder ret godt. Og det er lidt det samme, jeg kommer ind med det her spørgsmål, ikke også? Mm. Sofia, hvad er din morgenrutine? Jeg har faktisk ikke nogen. Nej, jeg tror, mamma kan. Altså, men jeg skal lige. Så starter jeg med Malle, for det er samme. Okay. Nej, jeg har lang. Okay. Ja, det ved du godt. Det tager højst en time for dig. Ja. For mig om sådan, skoledagen, eller bare sådan... Ja, hverdag, morgenrutine. Okay. Ikke weekend, men hverdagene. Altså hver eneste dag, sådan, jeg ved ikke hvorfor, jeg vågner altså klokken 9. Sådan, jeg har ikke noget valg. Og jeg har ikke engang noget væk ud. Jeg vågner bare sådan klokken 9. Du vågner da ikke hver dag. Eller 9. Hver dag, ja. Så vågner du skole. Nå. Vågner du da ikke klokken 9? Nej. Så, der bliver jeg vækket klokken 6 uger, ja. Eller et eller andet. Ja. Noget af det indretning, fordi det overtager så lang tid. Hvad? Bliver du vækket 6-7-4 på grund af, at det tager lang tid for meget på toilettet? Ja. Det er bare på grund af kørsel. Vi har også kun én, ja, og vi har også kun ét toilet. Nå, lad os nu høre om din morgenrutine, skat. Ja. Det bliver en lang video. Altså sådan, det er jo meget normalt. Jeg sådan, jeg rører mit hår, vasker tænder, bukker mine øjenvipper. Hvad ved jeg? Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er da rigtigt, det er din morgenrutine. Ja. Hvad med Amalies? Okay. Først så tager jeg lige 5 minutter mere i sengen, inden jeg skal op. Ja, far siger, du er lidt svær at få ud af sengen om morgenen. Ja, og så når jeg endelig har taget mig sammen,
Det er fordi far han vækker mig sådan 6 eller halv 7. Så venter jeg altså til 6:40 på grund af det føler jeg bare. Og så når jeg tager mig sammen og tager mig tøj på, det går ud på badeværelset. Så tager jeg sådan noget fugtighedscreme i hovedet, sådan at min hud ikke er tør. Ja, det er rigtigt. Hjem. Og så bruger jeg mine øjenvipper, jeg tager deodorant på, og jeg børster mine tænder. Jeg tager bare fin på, bare rører mit hår og sætter det, og så går jeg. Og så går jeg. Ja. Så kommer næste spørgsmål. Ja. Nummer 9. Hvad er en yndlingsdag for dig, Amalie? Nå, jeg når det jo. Ja, hvad kunne det være? Man kunne være at være sammen med nogen, eller bare tage ud. På Ros Torv for eksempel, det ved ja, du bare elsker. Sådan. Bare ud og hygge med din familie og venner. Eller, ja. Mm-hmm. Hvad er en yndlingsdag for dig, Sofia? Det er i hvert fald, når vi... Nu har vi kun lavet den én gang, den her video, men hvis vi nu lavede den igen, bare på Ros Torv eller et andet shoppingcenter, det ville være, hvis vi lavede den der, hvor vi måtte bruge dit dankort i 40 okay. IKEA. Ja, det kunne vi godt lave en video med. Sidste spørgsmål, og det er først til Amalie. Hvilken forventninger har du til din konfirmation, Amalie? Ja, det kan jeg jo. Okay, jeg har en forventning om, at jeg ikke kommer til at fuck op, når jeg skal sige den der trosbekendelse. Som jeg ikke kan. I kirken? Ej, den skal du nok lære. Jeg kan den ikke. Det er faktisk vi ikke øver den sammen. Okay. Det skal du nok. Og så har jeg en forventning om, at der kommer til at være god mad. Vi skal faktisk til at sådan, snakke om det i dag. Vi skal ud på kronen i dag, ja. Vi skal ud på kronen. Og så regner med, at jeg har en flot kjole klar til. Ja. Og jeg tænkte faktisk, om vi kunne købe en i ferien, men... Hvad for noget? Om vi kunne købe en kjole i ferien. Fordi vi har ikke ja, det synes jeg, vi skal. Mm-hmm. Ja. Ja. Du kan også lave en video, hvor du måske prøver nogle konfirmationskjoler, ja, hvis du har lyst. Det vil jeg gerne. Ja. Og så har jeg en forventning om, at jeg får nogle gode gaver, og at jeg har det sjovt, og det bliver en god idé. Ja. Yeah. Og så blå mandag. At, yeah. Det bliver en god blå mandag. Ja. Yeah. Nå, men det var sidste spørgsmål. Jeg har lavet 10. Var de gode, synes I? Ja, bedre end dine andre. Ja. Nå, men vi siger tusind tak. Den her video, husk at give den et like og abonner. Og så ses vi snart igen. Hej hej. Hej.